der, så vil du få lidt. Hey, jeg smager på det. Hej, hej. De folk tror bare, de kan komme herind og kommentere med os, så skal vi bare... Åh, hvorfor sker så noget altid for mig? Hvad for noget, Ichigo? Hvad er der i vejen? Ja, det er bare... Aoyama har inviteret mig med til den der fest for holdet i morgen. Hvad er problemet? Kan du ikke lide ham mere? Selvfølgelig. Jeg har bare ikke noget at tage på. Jeg har allerede brugt alle mine lommepenge, og min far vil ikke hjælpe. Han bliver ved med at sige, at jeg skal være mere ansvarlig. Hey, måske vil Minto låne dig en af hans kjoler for en aften. Hæ? Ja! Jeg tror ikke, jeg har noget, der passer. Du hjælper mig, gør du ikke, Minto? Du er den bedste ven, jeg nogensinde har haft. Okay, så... Første kys, men jeg er ikke gået i stå, for der er så meget vi skal nå. Så kom her, kom her. Er du klar, min ven? Put din hånd i min, det går løs igen. Kom her, kom her. Det er op til os, men det er svært at være cool. Han er varm på en fyr. Sammen her, så kom her, kom her. Det er op til os, men det er svært at være cool. Ja, det er svært at være cool, når man er bare på en fyr. La, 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 la. Mew Mew Power, Mentos minder. Det gør ikke så meget, at du kommer og kigger efter en kjole. Men hvorfor er alle de andre med? Jamen, vi tænkte, vi hellere måtte tage med, så hvis I så kunne vælge den forkerte kjole, eller noget af den stil. Ikke? Jo! Ja, okay, men prøv at holde lav profil. Okay! Så lad os finde den kjole! Ja! Yeah! Åh, sikkert mareridt. Jeg er hjemme! Åh, oh, nej. Frøken. Det er da bare helt vildt! Du bor som en prinsesse! God aften, frøken. Velkommen hjem. Jeg har taget nogle venner med. God aften. Jeg har nøjelse at møde dem. Du milde sikkert nogle gode manerer, dine venner har. Hey, hvem er det, Minto? Han er lækker steg! Det er en underdrivelse. Er det din bror? Han ligner dig ret meget. Sergio, det her er mine venner. Hej så. Ja, I må undskylde mig. Hey, du har også, Sergio. Wow, han var noget fin i det. Du tænker højt igen. Ups. Kom så. Nå, her er det. Tag lige, hvad du har lyst til. Mener du det? Det her skab er større end hele min forældres hus. Det er alt sammen pænt. Kan jeg vide, om den er i min størrelse? Okay, hvad siger du så, Minto? Klart, det er dig. Det er din farve, Ichigo. Det synes jeg også, og jeg tror, den passer. Forresten, hvorfor har du aldrig før fortalt os, du havde en bror? Nå, men det må jeg have glemt at fortælle jer. For øvrigt skal han snart afsted på college. Wow. Så vil du garanteret komme til at savne ham, ikke? Vi er ikke kommet for at diskutere min bror. Nu hvor du har fået den kjole, du gerne vil have, så vil jeg gerne spise min aftensmad, hvis det er okay. Jeg beklager. Frøken Minto? Ja. Jeg tænkte, du måske ville spise aftensmad med dine venner i aften. Vi har dækket op til dem i spisestuen. Det er slet ikke nødvendigt. Yay! Så er det småsetid! Jeg er faktisk lidt sulten.
Jeg håber, I synes, menuen er tilfredsstillende, piger. Det hele er så udsøgt. Det ser lækkert ud, men hvad er det? Stygt pattegris med vildsovs letgrillet artiskokker og kongens specialitet, en cremet asparsuppe. Og til dessert, så har vi en delikat flamberet jordbærterte med friske jordbær, naturligvis. Hvad med din mor og far, Minto? Skal de ikke spise med? Jeg tror aldrig, jeg har mødt dine forældre. Jeg er bange for, at Mintos far skulle spise med nogle oversøiske klienter, og hendes mor er til en velgørenhedsmiddag i aften, så de kommer først til senere. Er det overhovedet muligt, at vi kan snakke om noget andet end min familie? Og så siger vi det, min kære. Jeg går ud fra, at du har inviteret dine søde venner til din balletopvisning i morgen eftermiddag. Har du en balletopvisning i morgen, Minto? Hvorfor har du ikke fortalt os det? Jeg er sikker på, at Minto vil blive glad for at se jer. Trods alt så har hun arbejdet meget hårdt, og den her opvisning er meget vigtig for hende. Selvfølgelig kommer vi. Det behøver jeg virkelig ikke. Det er alligevel ikke noget særligt. Nu er du vist bare beskeden. Du har altid haft svært ved at invitere folk med til dine opvisninger. Er det ikke rigtigt, kære? Jeg har aldrig forstået, hvorfor du er en meget talentfuld ung dame. Jeg er sikker på, at din morfar bliver meget stolte. Jeg er ligeglad. Du kan lige våge på at invitere morfar. Men hvorfor, kære? De har ikke været til nogen af de andre. Hvorfor skulle de begynde nu? Jeg vil ikke have, at der kommer nogen. Og dermed basta. Jeg beklager frøken Mentors opførsel. Nogle gange bliver hun lidt ufølsom, når hun er rigtig stresset. Men hvad er historien med hendes bror? Da de var børn, var hun og hendes bror meget tæt knyttet. Men da de blev ældre, voksede de fra hinanden. Sergio blev altid sendt til de bedste skoler, mens Minto, så klog som hun er, blev ligesom altid glemt lidt. Hun var altid gemt sin brors skygge. Jeg kan huske dig, et smil var nok for dig. Du aldrig lyste lidt, at du var ikke så sej. Så med her, Sergio, de kommer for sent til deres første dag i skolen.